Jeg er taget til Præstø, nærmere betegnet Adelgade 59. Der ligger Bar Osteria, og der skal jeg ind og se, hvad de har bag facaden. Bar Osteria eller Familia, hvad er det for noget? Det var på et møde med Jimmy og Rikke, hvor vi skulle finde navn, fordi du var en måde, vi ikke bruge. Nej. Og så kom Claudia med et bud og kiggede på telefonen af vores børns billede. Ja. Og sagde han, hvorfor kalder vi for ikke Bar Osteria de la Familia? Ja. Og så sagde han, det tager vi. Og Rikke samtidig sagde, det tager vi og pegede fingre på ham. Ja. Og så tog vi det. Og det er jo italiensk. Og hvad betyder det på dansk? Det er bar, ligesom bar. Osteria ja. Betyder spisehus, della familia, for familien. Ja. Er det udelukkende pizzaer, I laver her? Hvad mener du? Ja, hvad er det for noget mad, man kan få? Vi laver forret, hovedret med gode varer, italiensk varer 100%, og vi laver også pizza og sandwich. Men det samme dag laver vi pizza, vi laver brød, og vi laver også vores panini, som er sandwich, men det er samme pizza dej. Ja, men man kan også få pastaretter? Ja, man kan få 4 forskellige pastaretter, og nogle gange vores gæster spørger også noget uden for menu. For eksempel pasta med pesto. Vi har pesto alligevel, fordi vi bruger den. Så får de pasta med pesto. Når vi har børn, vi ikke har noget sauce, kødsauce på pasta, så laver vi den til side med en skole. Ja, I ligger her i Adelgade. Hvordan er det at flytte fra Italien til Danmark? Vi har i forvejen boet 10-17 år i Danmark. Ja. Og vi bor i Vordingborg nu. Ja. Men vi valgte Præstø, fordi det er varmt. Vi får os til at minde italiensk mentalitet og kultur. Ja. Vi har spiegato che qua ci fa ricordare giù da noi. Quando nel paese sono tutti tranquilli, dolci, gentili. Sì, sì, a Napoli. È così. Nel senso che sono gentili. Hvad er åbningstiderne? Ja. Hvad er åbningstiderne? 11 til 21, 11 dage udover mandag, fordi vi holder lukket. Okay, I så har altid lukket om mandagen? Ja, det har vi. Okay. Tusind tak, fordi jeg måtte kigge forbi. I lige måde, tak. Thank you.